Familien Jensen flytter til Aarhus og leder efter en bolig. De kender ikke området og har svært ved at finde information om skoler, grønne områder, cykelstier og byggesager. Aarhus Kommune indsamler mange forskellige data. Nogle af dem udstilles som åbne data. Det betyder, at dataene gøres tilgængelige for alle, både virksomheder og privatpersoner. Åbne data kan kombineres med mange andre informationer. En virksomhed kan derfor opsamle data fra kommunen og kombinere dem med deres egne. For eksempel for at skabe en service, som skaber overblik over lokalområder for tilflyttere. De samme data, der hjælper familien Jensen, kan gøre det lettere for virksomheder at skabe nye produkter og forretningsmuligheder. Når offentlige data er åbne, betyder det, at eksisterende data kan genbruges til at skabe værdi flere steder og kan give private aktører mulighed for proaktivt at skabe grønne, innovative løsninger. Det kan for eksempel være værktøjer til forudsigelse af oversvømmelser i blandt andet boligområder. Det er nyttig viden for familien Jensen, når de skal købe bolig, og for kommunen og områder skal klimasikres. Åbne data kan også gøre det lettere at planlægge byggeri af for eksempel daginstitutioner eller udbygning af infrastruktur og danne grundlag for værktøjer, der kan være med til at sænke omkostninger, når fjernvarmenet og elnet skal dimensioneres til en grønnere energiforsyning. Data er en ressource, der skal genbruges på linje med andre genanvendelige ressourcer. Med åbne kommunale data kan Aarhus Kommune gå foran i den datadrevne grønne omstilling til gavn for både borgere og erhvervsliv.